Tak fordi jeg måtte komme her i dag, og specielt som nordisk minister. Og grund til, at jeg er rigtig, rigtig glad for at komme her også, det er jo, at det nordiske samarbejde, som I selvfølgelig også godt er klar over, og som jeg også i den grad har forelsket mig i, er enestående i verden. Det er der ingen tvivl om. Og det skyldes selvfølgelig også, fordi at det er folkeligt forankret, og i den grad har forstået at inddrage græsrødderne i det nordiske arbejde rundt omkring i de nordiske lande. Men spørgsmålet det er jo selvfølgelig, hvad er de græsrødder? Hvem er græsrødderne så? Og det er jo meget nemt at svare på lige her. Det er nemlig jer, og så dem, der sidder i den bus, der er på vej herind. Det er de frivillige organisationer. Det er gode mennesker, der brænder for en bestemt sag. Mennesker som jer og som dem i bussen, som sagt, der nogle gange fravælger bekvemmeligheden foran fjernsynet og andre steder, og lige præcis har et overskud til at gøre en ekstra indsats, med andre ord har overskud til at gøre en forskel. Og der er mange gode grunde til, at vi ikke kan klare os uden de frivillige organisationer. Det taler vi ikke så meget om. Det er oftest omvendt, men virkeligheden er, at der er rigtig, rigtig mange gode grunde til, at vi ikke kan klare os uden de frivillige organisationer. Og det ene det er, at den frivillige sektor og foreningslivet, det spiller selvfølgelig en stor rolle i Danmark og i de andre nordiske lande. Og frivillighed, og det er jo det, der er styrken i det, frivillighed handler jo ikke kun om kroner og øre, men det handler om mennesker, og det handler om noget, der er rigtig, rigtig vigtigt. Det handler om relationer mellem mennesker. Frivilligt arbejde, det skaber sammenhængskraft, det forbedrer levevilkår og udfoldelsesmuligheder for mange mennesker i idrætsklubber, i kulturlivet, lektiecaféer, væresteder. Og foreningslivet, og det lægger man ikke så meget mærke til og tænker ikke så meget over, det giver rent faktisk også kompetencer, både sådan rent fagligt, men selvfølgelig også på det personlige plan. Foreningslivet, det har især rigtig, rigtig stor værdi for børn og unge, og bør helt klart også at man bør fokusere meget mere på det som en nøglerolle også i forhold til at gøre Norden til verdens bedste sted for netop børn og unge. Og det er jo ikke så meget det, vi tænker over, når vi sidder til vores ministermøder osv., og det er jeg glad for. I kan være med til at sætte fokus på, og det skal jeg selvfølgelig nok også være med til at sætte fokus på. Nogle gange, når man taler om det her med frivillighed og alle de her ting her, unge mennesker, så er det jo også rart at få noget evidens for det også. Og en undersøgelse viser, at danskere, der er eller har været medlem af en ungdomsorganisation, rent faktisk trives bedre socialt end personer uden for foreningslivet. Så det anede jeg ikke, og det er jo ikke så tosset endda, det er der ingen tvivl om. Det jeg er også blevet overrasket over, det er, at foreningslivet uddanner mennesker socialt også, så de får kompetencer, der skaber social trivsel og en øget livskvalitet også. Så der er alle gode grunde til at træde ind i frivilligt arbejde også. Men det stopper ikke her. Jamen det er jo helt utroligt også. Jeg var sådan, da jeg læste det, sagde jeg, gud, er det virkelig sandt? Men det er det. Man får også større tillid til andre borgere, og det skaber også inklusion i fællesskaber, og man får den der oplevelse af de positive effekter også, man bliver mere åben, og man får også mere tillid til hinanden også som mennesker. Så man kan sige, at der er ingen grund til at lade være. Der er alle mulige grunde til at træde ind i det her ungdomsarbejde, vi nu taler om, og som I også skal forholde jer til. Men der sker også mere end det, fordi ungdomsorganisationer også, det skaber varige venskaber og lærer unge mennesker at møde, og selvfølgelig andre mennesker også, men man bibeholder mange af de venskaber, og det er jo heller ikke så tosset. Man er også, og det er jo også noget af det, som overrasker mig, man er ganske enkelt meget mere lykkelig, hvis man er engageret i ungdomsorganisationer, og den effekt, og nu kommer det store, den varer ved hele vejen ind i voksenlivet også. Så I skal bare holde fast, fordi det bliver faktisk ikke bedre. Men det kan jo desværre også være svært at forene ungdomslivet med foreningslivet, fordi de unge mennesker, de ønsker fritidsaktiviteter, der har islet af frirum over sig. Og det må jo, viser erfaringer også, det må ikke blive for skoleagtigt og for alt for seriøst. Der skal også være sådan lidt, frirum over det også. Og det er vigtigt, og det er jo selvfølgelig heller ikke overraskende, at have det rigtig sjovt, samtidig med, at der er læring og personlig udvikling, og man har oplevelsen af progression, og det er selvfølgelig også rigtig, rigtig vigtigt. Men på den positive front,
så kan vi se, at der er en stor lyst til frivillighed og frivilligt arbejde blandt unge mennesker. Undersøgelsen, som jeg refererer til, den viser, at de unge, der ikke er engageret i frivilligt arbejde, virkelig, virkelig gerne vil. Helt op til 64% af de unge mennesker, når man spørger dem, om de har lyst til at engagere sig i frivilligt arbejde, hvis ikke man har gjort det, vil meget, meget gerne. Men man skal bare bede dem om det også. Og det viser et eller andet sted også, at der rent faktisk er et kæmpe, kæmpe potentiale, der bare venter på at blive brugt derude, og det synes jeg, man skal prøve at skrive sig bag i øret også. Og der, hvor vi kan se, det potentiale i den grad også udspiller sig og kan have en rigtig, rigtig stor effekt, det er rent faktisk blandt etniske minoriteter også. Og det er noget, som jeg har beskæftiget mig meget med igennem hele mit liv, hvor jeg har arbejdet med etniske unge. Noget af det, der skaber den allerbedste integration, både her i Danmark, men også i de andre nordiske lande, det er at træde ind i fællesskaber, få oplevelsen af inklusion, få oplevelsen af samhørighed osv. Og derfor så vil jeg helt klart også opfordre jer til at tænke i de baner også. Så der er god grund til, at I mødes i dag, foreninger imellem og erfaringsudveksler og lære omkring hinandens succeser også. Og det er netop et af hovedmålene bag konferencen omkring ungdom, frivillighed og foreningsliv i Norden. Og med de her ord her, så vil jeg ønske jer en god konference, og tak for den store indsats, som I alle sammen laver, som ydes derude. Og jeg vil selvfølgelig byde alle de nye velkommen. Og så vil jeg sige, at I er i rigtig, rigtig gode hænder med Jeppe Mikkelsen. Og det er ikke mindst fordi, at vi er samme parti. Så det bliver rigtig, rigtig godt. Tak for ordet.